Helt ærligt. Det er kun den 7. december, og det sneer allerede. Kunne du ikke have gjort det, mens jeg optog julekalenderen? Så ville jeg måske have været mere, hvad hedder det, fristet til at gå uden for filmen. Det må blive næste år. Hej, og velkommen til Behind the Scenes på min julekalender 2022. Jeg kan prøve at se, om jeg kan finde et sted, hvor I kan sætte jer, og I kan så lidt der. Jo, I kan så der. Nej, det kan I ikke, fordi så bedre det. Så holder jeg den bare sådan her lige der. Lige prøve at se, om jeg kan få den her forhåndsvisning her. Jeg vil lige fortælle jer lidt om, hvordan jeg synes, det har været med de her, at lave de her julekalender og sådan noget her. Jeg er bare i gang med at fortælle dem om, hvad det er, at, hvordan det har været at lave julekalender. Og jeg tænker, at jeg går igennem dem en for en. Den 1. december, der pyntede vi kun op til jul, så det vil sige, den har ikke, og det, altså, det vil jo sige, at den har ikke været sådan voldsomt vanskelig at filme. Den 2. december, der lavede jeg talte om julekonfekter, det var faktisk en idé, der kom fra min far og Birgit. Men jeg tror egentlig, at jeg skulle stadig lave konfekt, men det har jeg ikke lige frem hverken penge eller tid til, så det blev bare en snak om, hvad konfekt det var gjort til, så det, ja. Den tredje, det var en adventskrans. Og der sad jeg egentlig bare og lavede den her adventskrans inde i studiet, som på det tidspunkt var derinde. Og det var egentlig meget hyggeligt. Det er sådan en lille hyggelig video, hvor jeg lige hvor jeg viser, hvordan jeg lavede en adventskrans. Den 4. december var lidt mere omfangsrig, fordi det var en, det er en ølsmagning, og det betyder, at der skulle vi ud og have fundet en masse øl. Og det gjorde vi egentlig. Til at starte med, der købte vi min købmand. Jeg tror, det var i Ærbæk. Og så kørte vi i Rema. Og så derefter aftalte vi med René og Chris, at vi skulle mødes med dem hjemme med René og få lavet den her adventsvideo. Fordi det var nemlig også den første søndag i advent på det tidspunkt her. Og jeg havde gjort sådan, at hver søndag i advent, der kommer der sådan en smagstestvideo og smagningsvideo. Hvilket I også får at høre senere i den her video. Den 5. december var de julekalender, vi ser, der viste jeg egentlig bare, hvad for nogle julekalender, vi så. Det har så ændret sig, det ændrede sig så i mellemtiden. Fordi at vi begyndte at falde for den her julekalender, der rent faktisk kom i fjernsynet, der hedder Julehjertets Hemmelighed. Som jeg rent faktisk gerne vil give et thumbs up, fordi den er rent faktisk rigtig god. Så man skulle lave sådan noget filmvurdering. Se en film igennem og så sige, hvad for en vurdering man havde om den. Ja, det ved du godt, hvad man kunne lave. Den 6. december var bare julehygge, og der, ja, der samlede jeg egentlig bare nogle små ting og hyggede mig med det inde i studiet, som igen, dengang var derinde. Fjords julestorytime, der fandt jeg en historie om nogle juleting og nogle oplevelser, jeg havde haft. Som jeg dengang, at jeg optog det, synes var reelle. Nu har jeg så fået nogle andre julehistorier, men den må jeg jo så vente til en anden gang. Den 8. december, der prøvede jeg mig frem med at lave nye gammeldags æbleskiver. Altså gammeldags æbleskiver bare på en ny måde. Jeg rev det her æble.
eller i hvert fald, jeg skar det i mindre stykker og puttede ned i den her dej her. Og det kom mest alt egentlig til at smage af pandekager. Så det er ikke helt, hvor æblen blev af, men det er sådan, det er. Julenudler, den havde vi faktisk optaget flere gange. Det er den 9. december, by the way. Men den første gang, der kejlede vi lidt rundt i det, og den blev egentlig ikke særlig morsom. Og det, altså jeg ved ikke helt om den julenudlervideo, jeg havde, som vi endte op med, den var god nok. Men ja, jeg synes i hvert fald, den var rimelig ulækker. Og I må lige undskylde for den lidt mærkelige overgang til imellem videoen. Det er fordi, at den her, den altså, ja, min telefon gled ud af hånden på mig. Den 10. december, det var julepyntjagten, og der tænkte jeg egentlig bare, at nu er det ved at være jul, så kunne jeg godt køre ned i Kvickly, og så man kunne finde en masse julepynt. Jeg fandt et stykke julepynt stå. Og det var den der, det er den nissefar, eller Holger, som han nu hedder. Det var ham. Jeg tænker, at jeg tager den over en anden hånd, fordi det er lidt mere behageligt for mig. Sådan der. Den 11. december var noget juleslægtsmagning, og det var den anden var sådan lidt mere omfangsrig video, fordi at der tænkte vi bare, at ja, vi ville egentlig bare købe noget juleslæg og finde en masse julerelateret slæg. Det endte faktisk med, at vi optog juleslægsvideoen og en anden video på samme dag, fordi vi ikke rigtig havde tiden til at gøre det flere gange. Men og vi fandt også ud af, at rent faktisk rigtig meget af det slik, som vi tænker, det er juleslik. Det er rent faktisk baseret på juleskum. Altså, alt andet slik kan du spise hele året. Men der er nogle bestemte ting, som sådan kun bliver udgivet i julen. Og det er de her juleskum, åbenbart. Og så det her chokolade noget, men chokoladen er altid så kedeligt at smage på, fordi så er der ikke rigtig noget veksling i det. Den 12. december, der pakkede jeg nogle små julegaver ind, og det var ikke de oprindelige, det var ikke de julegaver, jeg rent faktisk havde tænkt mig, at det skulle være til, fordi oprindeligt havde jeg egentlig tænkt, at jeg ville have pakket de julegaver ind, som jeg rent faktisk skulle har givet væk juleaften. Men jeg tænkte også bare, at på det tidspunkt, der var det ikke, havde det ikke været jul endnu, så der ville jeg også bare afsløre det for meget. Så jeg tænkte, at jeg ville, at mig og Natasha, vi endte med at tænke, at vi ville pakke nogle små julegaver ind til dem, som var med til den 23. Altså, som er min julefrokost, som I også kommer til at høre, når jeg kommer dertil. Og den lagde vi så under juletræet, og vi besluttede os for bare at skrive til, for eksempel Larsen, som var med, til Larsen fra julemanden, fordi så for bare at gøre det lidt sjovt. Og så lagde vi, så ja, det kan I så se, når vi kommer til den 23. Der er ikke set. Det kan vi så helt at høre, når jeg kommer til den 23. Den 13. Lucia-dag, der tændte jeg vist nok bare et lys, tror jeg. Det var ikke en af de mest vanskelige dage, ting at lave, og så sad jeg, jeg kan ikke helt huske 100%, hvad der skete, men jeg sad og forklarede lidt om Lucia. Og det var sådan set det, der skete den dag. Overraskelsens dag. Det var rent faktisk dertil oprindeligt. Fordi
at starte med, så tænkte jeg, at vi kan bare give den væk til den der pakkelejse ting der til Lili, til 23. Men så lavede jeg den her overraskelsens dag video. Og så tænkte jeg, at man kunne da overraske sine kammerater der. Så der fik både René og Chris og Larsen og Jens Ole, de fik hver en lille julegave fra julemanden. Og det var så, altså i begyndelsen af den her overraskelse dag, der klædte jeg mig ud som julemanden. Min julemandskostyme, som godt nok er lidt for lille, men lige meget med det. Så fandt jeg mig ud, og... ja. Og så lagde jeg egentlig bare den, de gaver under juletræet, mens jeg sagde nogle lidt små sjove ting, synes jeg selv. Den 15. der var det endnu en gang sådan en video, hvor jeg bare sad og forklarede noget. Den hedder bare, findes der nisser? Og jeg tror helt bestemt på, at der findes dem. Eller de findes. Jeg ved ikke helt, hvad alle andre tror, men jeg tror personligt, at der findes nisser. Fordi, som I hørte i min julestorytime, så har jeg oplevet, at ting har blevet væk, og så dukket op lige efter jul. Jul. Lige efter jul. Julekunst, det var den 16. Og det er faktisk en rigtig, det var sådan en rigtig lille hyggelig episode at lave. Sammen med Nalle, hvor vi sad og... vi sad egentlig bare og malede de her små LED-julemænd og sådan noget. Og det var simpelthen, det var hyggeligt. Det var det altså. Den 17. der var der engang en af de tidspunkter, hvor jeg bare sad og forklarede noget om juletræet. Og det var egentlig lidt sådan hurtigt overgået med julepynt, hvordan julepyntetræet så ud og sådan noget. Så, hvad der har været på juletræet igennem årene og sådan noget, så det... altså, jeg synes ikke personligt, den var særlig interessant at se, men det kan være, I synes det. Den 18. december, det var 4. søndag i advent. Og den 4. søndag i advent, det var simpelthen endnu en af de her smagstest, ligesom med sliksmagning. Og vi filmede sliksmagning og julekagesmagning på samme dag. Det er også derfor, at i julekagesmagningen, der kan man godt fornemme lidt, at vi har lidt lidt adder på, som man siger. At vi har lidt... ja. At vi ikke er sådan, at vi er begejstret for julekager lige der. Og jeg er også tænkt sikker på, at havde vi optaget det på en separat dag, så havde også karakteren også blevet meget bedre. Den 19. det er sådan en lille... det var sådan en lille hurtig video, jeg lavede med noget god julemusik i baggrunden. Eller på baggrunden, og så bare gik og filmede sådan nogle lille små... altså ikke timelapse, sådan en... hvad hedder sådan... et haul, eller nej, jeg kan ikke vide, sådan en lille, hvor man bare filmer pynten, og sådan, hvor man går fra side til side. Det var faktisk meget hyggeligt. Sådan nogle videoer kan jeg godt lide lige at lave. Kanelblanding var en af de hurtige idéer, jeg fandt på til den 20. Og det var fordi, vi stod og manglede en idé, som jeg virkelig, jeg var virkelig løbet tør for idéer på det her tidspunkt. Men kanelblanding, det tænker jeg, kunne man jo lige hurtigt lære, hvordan man lærer nogen, for eksempel unge eller børn eller sådan noget, hvordan de lige hurtigt kunne lave noget kanelsukker. Så det er sådan set det princip, som den 20. gik ud på. Den 21. det var den aller sidste video, jeg optog sammen med René og Chris hjemme ved René.
Og det er fordi, at der var vi i forskellige butikker at finde saltchips, altså hvilke chips, der er bedst til at dyppe i sovs. På et tidspunkt, der kommer der en video, jeg ved ikke, hvornår den kommer, men den kommer højst sandsynligt ind på Nelle og Nalle. Der kommer der en video, hvor det er, at vi, hvor vi køber en masse forskellige chips og noget dip og sådan noget og laver det. Og så finder ud af, hvad for nogle chips, der er bedst til dip. Den 22. det er jo ting, man kan lave op til jul. Og jeg kan ikke helt huske den love. Men jeg mener, at det er noget med, at jeg sad egentlig og forklarede lidt. Så det er endnu en forklaringsvideo. Så det var sådan en lille hyggelig forklaringsvideo, tror jeg. Den 23. det var fjords julefrokost 2022. Og jeg holder gerne en julefrokost hvert år. I november. Og det faldt så bare sammen med, at vi kunne optage en video på det her tidspunkt. Larsen han kom på dagen, så det vil sige, det var faktisk, jeg var faktisk først nede og hente ham på dagen. Og det var med det her, hvad hedder det, altså... Da han kom herhjem, der kiggede han på alt det, der var, og så tænkte han, nå, skal vi ikke have nogle fiskefilet også? Og så fik han lov til at tage bilen, fordi han har også kørekort. Så fik han lov til at tage bilen, køre ned og købe de her fiskefilet og køre til hjem igen. Den 24. var en improvisationsdag. Og det var fordi, der var alle idéer var brugt der. Det er også derfor, den bare hedder glædelig jul, fordi at den egentlig så startede den med, at jeg spurgte mine kammerater, som var til jul, som var til julefrokosten, dem trak jeg ind en efter en. Og det var faktisk, de faktisk havde faktisk herovre bare på en stol, bortset fra sengen ikke stod der den gang. Lige meget lige nu. Men de sad foran det der juledu der. Og så spurgte jeg dem, hvis det er jeres i året juleaften, hvad er det så er det første, de tænker på? Og så forklarede de, hvad de tænkte på. Og til slut, der tænkte jeg, at det kunne være en rigtig sjov lille spekter. Eller faktor, eller hvad det nu hedder. Men det er sjov lille input, hvis det er, at jeg lige tog og hoppede julemandstøjet igen. Og så legede julemanden, og sådan, jeg kamede med julemanden. Altså, egentlig er det ikke ret meget vanskeligere, end at jeg sad på sengen, som på daværende tidspunkt stod der. Og så havde jeg sat mig i stolen derovre med... Hvad hedder det? Kameraet den her vej. Det er sådan set det, som jeg gjorde for at få det her til at virke ordentligt. Men jeg tænker, at nu har I fået forklaret sådan lidt, hvad det er med julekalenderen og sådan noget. Og jeg vil jo rigtig gerne have, måske lige prøve at se, som jeg også så lige i starten af den her video her, så begyndte det nemlig at sne juleaften, den 7. december. Og hvis jeg lige kan holde ud her, så kan I se, at der faktisk er kommet langt mere sne nu. Så der er sket en del. Vi har også begyndt at åbne vores julekalender. Der er nogle af de ting her, dem er vi ikke sådan helt vilde med, så dem gemmer vi i en pose. Og så giver vi dem til far. Yes. Men det kommer sikkert også først op på en video
efter eller i over på Nelle Nalle måske, tror jeg. Som har stået lidt stille her i den december måned, fordi vi har haft meget travlt med juleting og sager. Ja. Det er godt skønt. Vi har haft lidt travlt, og derfor har der stået lidt stille på vores fælles kanal. Jeg har spurgt ham der kommer i dag, men når vi ikke har det noget fra jordting, han vil have den der til hans håndværker til noget. Nå, jamen, det kan da godt være, han vil det. Kunne jo godt være. Han har jo masser af... Han har masser af mere, end vi har. Mm-hmm. Men... Jeg sørger, der kom lige noget andet i. Ja, ja, det er jo lige meget, altså, det er bare behind the scenes, det her. Nu har vi haft en plan, der vi ender med, dem jeg har været uvenner med. Ja, der er rigtig mange af dem, vi har været uvenner med, som vi er blevet venner med igen. Ja, og en af dem er vi uvenner med igen. Ja. Det er lidt. Men det er sådan set sådan, det er jo. Ja. Vi har været venner med Danny, som vi ikke kender, så er vi blevet lidt venner med Niklas igen. Hun har Dollar. Ja. Og vi er blevet venner med... Chris igen. Ham har de har set ham på julekalenderen, ja. Som om det er hjertet, det er jo venner med. Hvem er vi ellers blevet venner med? Vi er blevet venner med... Hvis I kan huske den første video, vi lavede ud ved det her fuglehands noget. Der var der nogle personer, der var med på den her video her. Vi nævner ikke navne, fordi det er... Vi er ikke blevet uvenner med dem igen, men vi er heller ikke venner med dem som sådan. Så, men dem har vi begyndt at snakke lidt med igen. Kun ham? Ja, kun en af dem. Ja. Du ved selv, hvem du er. Ja. Og så har vi har fået rigtig mange nye venner også. Allerede. Vi har fået JT, som I også har set rigtig mange på et par videoer her. Altså Jesper. Og Rikke. Så har vi fået Rikke. Vi har fået en, der hedder Kenneth. En, der hedder Michael. Og en, der hedder Michael, der hedder også en, der hedder Maja, som er Michaels kæreste. Nej, det er Maja. Anna. Annika. Som Michaels kæreste. Jeg kajter. Det var det, jeg hørte i går. Ja. Og vi er lige høje åbenbart. Ja, så der er to drivevandere der. Jeg kan ikke lide at være herude, når du sådan, hun har ske i hånden, og den er beskidt endnu. Nej. Ja. Han ske i hånden. Jeg synes lige, skal se hurtigt, hvordan vi har fået, fordi der er sket rigtig mange ændringer i det hus her. Eller den her lejlighed. Jeg tænkte, den der ind, der er en, som kan få lidt større bord, så den anden herud. Det er et bord, der er ikke større end... Nå. Det ser også dumt ud at have et computerbord herude. Ja, du kan lige vise, hvad jeg har taget herude i køkkenet. Altså, i nogle af mine videoer, der kan I se den her som tv-bord. Men den er kommet herud, fordi vi rent faktisk har fået, fået et nyt tv-bord. Det kan godt være, siger han. Hvad? Det kan godt være, siger han. Fedt, mand. Super, Danny. Vi ved, du ser med. Yes. Og det er, by the way, hvis vi ikke lige aner, hvad fanden vi snakker om, så er den her, vi snakker om. Han har meget mere værktøj, end vi har. Den her. Tidligere ekstra, og jeg ved, hvor meget han har. Ja. Så jeg kunne godt bruge et eller andet ekstra til. Ja, jamen. Den der. Nu er helt. Nu vil jeg gå ind i stuen og vise, hvad det er, vi har lavet. Ja. Om herinde. For det første, så står Natashas perlebord ikke herover mere. Som I kan se. Der er vores nye tv-bord. Og der er vores lille Natashas perle. Ting. Alle hendes perler. Og der er masser af plads til hendes perleskram. Det måtte jeg egentlig ikke sige. Men sådan er det jo. Nu sidder hun nu våger hun af mig igen. Og så har jeg foræret Natasha sådan en lille juletræ her. Vi har fået, som jeg også så i min, altså de her to dage før julekalenderen kom op video, så har vi fået sofaværk herud. Hvor er så jeres gamle? Hvor er så jeres? Hvad sidder I så i? Den der.
Vi havde fået købt en hel plan to personers sofa. Fordi vi er kun to personer herhjemme til daglig. Og så er alle julegaverne, de er her. Den er blevet rykket lidt op af her. Dudut. Hov, jeg skulle da glemme at tænde juletræet. Så kan I lige være med til juletræstanding. Bum! Og der er en juletræ. Jeg kan godt lige tænde Natashas juletræ herovre. Kan I lige prøve at se. Så er der små, fine røde lys på den også. Mangler vi at tænde noget? Yes, vi mangler at tænde vores. Vores lille mand her. Bum. Så er der også lys i ham. Det er simpelthen bare så hyggeligt, når der kommer ind mod de lys og sager op. Og der står han. Holger. Ham som jeg købte på julejagt. Hvad hedder det? Julepønsjagten. Som rent faktisk er den låge, jeg i dag har smidt op. Ja, ham jeg købte. Undskyld. Jeg må lave alt muligt andet. Der er en, der har fået et forkert ben ud i sengen. Nej. Så jeg må lave alt muligt andet. Gud, du står med en kniv. Jeg skal væk herfra. Og så har vi midlertidigt soveværelse herinde, som kommer til at være vores gæsteværelse fremadrettet. Høj, det bliver noget af en omrokering. Ja. Det håber jeg på. Og så har vi herinde har vi så haft det her soveværelsesnask her. Det bliver soveværelse igen. Roligt. Der kommer bare lige til at gå lidt tid med lidt oprykning og sådan noget. Og det er sådan set det, jeg vil gå i gang med nu også. Det er oprykning og hjælp mig her. Ja, og hjælp med rengøring herude, kan jeg se. Jeg skal lige få en skraldepose med jer, og så skal jeg på toilet. Så skal jeg nok komme ud og hjælpe. Så jeg tænker, jeg lige vil runde videoen af endnu. Men sådan, hvis der kommer et eller andet ekstra til behind the scenes, så filmer jeg det. Og ellers så ses vi bare lige om lidt igen i næste klip. Det var godt nok noget af et skift. Fra at sidde inde ved computeren til at vise lidt. Til at gå ud i sneen. Nu var der noget af twist, men nå. Der er lige en kammerat, der har gjort mig opmærksom på, at der er en ting, jeg skal huske at sige i en video. Normalvis, når jeg runder en video af, så siger jeg bare, husk at like, abonnere og kommentere. Men jeg glemmer jo nu, at altså, det er så lang tid siden, jeg har været på YouTube normalt vist, inden jeg startede igen, at jeg har helt glemt at sige, at ved siden af abonnerknappen, når I trykker på den, så dukker der en lille klokke op hernede. Og den kan I trykke på for at blive, hvad hedder det, for at få en notifikation, når det er, at jeg lægger en ny video op. For eksempel her i december, hvor jeg har lagt en masse nye videoer op. Og der kommer også masser af spændende inde på, eller nye videoer inde på min anden YouTube-kanal. Som hedder, for helvede, vi var mærke med nu. Som hedder PFS Entertainment. Som egentlig, der ligger en video inde nu. Men oprindeligt så er den jo ikke, hvad hedder det, så er den ikke skabt til bare den lille julehilsen. Den er skabt til, hvor jeg kan lægge mine sketches og det sjove indhold op. Det er også der, I skal følge med næste år, hvor julekalenderen kommer op.
måske. Og ellers så bliver det her på kanalen. Jeg er allerede i gang med at skrive manuskriptet, eller manuskriptet, til næste års julekalender. Jeg forstår ikke lige, hvorfor den bliver så mørk. Lige et øjeblik. Nej, sådan, det var bedre. Så. Så det er fedt nok. Nu må jeg bare ned i byen og finde det, jeg skal finde. Jeg er legit lige præcis kommet til Stenderup. Og nu sneer det, som I kan se. Det er det sygeste vejr lige nu. Det er det sygeste vejr lige nu. Nu vil jeg lige bakke igen. Fordi hold nu helt kejlen her. Hvor er det her pænt? Guys. Skal det ikke se det her? Åh, oh, nu er sådan sneen. Ikke helt, vel? Prøv at se, guys. Det sneer bare, og det er fedt. Jeg elsker sne. Normalt vist, så viser jeg ikke, hvad der sker. Men det her, det er godt nok. Der er godt nok sne. Hold det helt op. Jeg håber, at det her, det er vejen. Man kan i hverken se vej eller noget som helst for sig. Så det kommer til at tage en del tid om at komme hjem. Utroligt, at klokken er snart 10, og det ligner rent faktisk, at det vil blive dag udenfor, på grund af det sne, der ligger nede hernede. Ja. Og der kommer mere sne, kan jeg se. Velkommen tilbage til den her video. Jeg siger det godt nok rigtig mange gange, men det er fordi, der går et par dage imellem hver optagelse. Det er faktisk den 14. december i dag, det vil sige, det er faktisk overraskelsens dag ifølge min julekalender. Og jeg tror, jeg er nødt til at ændre det her navnet på den her video.
fordi at den kommer mere til at fungere som en, når kamera, altså efter julekalenderen er slut, eller efter kameraet er slukket video, sådan ligesom, sådan, hvad er der sket bagefter? Sådan en after the recording, efter optagelserne video, ja, nogen af den ting. Der er sket rigtig meget. Hvis I går tilbage til min til videoen den 14. december, som hedder Overraskelsens Dag, eller den hedder egentlig Fjords julekalender, afsnit 14, så vil I se, at i starten af videoen, altså når det her, når efter der står den 14. december, så kommer der en gud som jeg. Det er første gang, jeg trækker i julemandskostymet her. Og det er sådan min julemand ser ud i mit hoved. Altså her på min kanal. Han har et meget, meget mærkeligt skæg. Han har en hue på, og han har den her overfrakke. Og han har en juletrøje på. Og det er sådan set sådan karakterspillet kommer til at være. Det er faktisk første gang, jeg laver et karakterspil i det her. Eller på den her kanal. Sådan rigtigt. Altså, Jydegutterne, som jeg lavede for, som er en af mine første videoer, der kom op på kanalen, som Sketches, den har, der har jeg også lavet et karakterspil der. Men det er ikke 100% sådan et karakterspil. Det var egentlig bare noget, vi fandt på for sjov, Larsen og jeg. Nå, men tilbage til det, der rent faktisk drejer sig om, det er, at lige fortælle jer, hvad der er sket efter kameraet er slukket. Fordi vi optager jo ikke det her, den her julekalender, den har vi ikke optaget, den har vi optaget før december startede overhovedet. Jeg satte mig en, hvad hedder det, et mål, at jeg vil være færdig med alt optagelse, redigering, så den bare var klar til at smide op den 1. december. Hvad jeg så ikke havde regnet med, det er, at der kom sne. Det kunne have været en fantastisk optagelse, eller en fantastisk low et eller andet sted. På et eller andet tidspunkt at lave, altså. Det kunne have været en fed low at sige, vi laver en snemand. Så kører jeg ud et sted og finder en snemand, så lave en snemand. Det fik ikke lov til at ske i min julekalender. Det skete bagefter. Nu må jeg bare håbe, at jeg når at fange nogle af, at vi når at have sne så lang tid, og jeg bare skal bruge det til noget. Så. Morgenskal. Nej, det er ikke særlig, særlig glad her til morgen. Men som I også kan se i videoen, så sad vi i en sofa, og den sofa, den er ikke herinde mere. Som jeg så vidt tidligere, så står vores gamle, udslidte sofa herude. Altså det meste af den gør. Det sidste er blevet til en form for daybed, som vi så har stående inde i gæsteværelset lige nu. Som egentlig ikke er gæsteværelset, men som bliver gæsteværelset. Nej, som bliver soveværelset. Fordi i dag der kommer vi til at skulle bøvle med at skille den der ad. Hvilket bliver pissetræls. Og kunne have været nemmere, hvis jeg havde strøm på min boremaskine. Men det har jeg ikke. Så det hedder med håndkraft. Så. Har du noget at sige til kameraet, Moshe? Nej. Ja. Du sagde, at nakkede jo også noget om, at du bøvlede med maven i går. Jeg har ikke mærket noget af det. Ja. Der er bare nogle gange, hvor man får sådan en nat. Ja.
Nu tror jeg, at jeg vil ud og optage nogle vinterbilleder, fordi så når det endelig er, at vi skal... Efter vi har været nede ved lægen. Ja, når vi har været nede ved lægen, fordi når det så endelig er, at vi rent faktisk skal bruge snebilleder, så har vi snebilleder. Det er i hvert fald det, som jeg vil, har besluttet mig for at gøre. Vil du prøve det her at komme? Ja, tak. Fedt. Så vil jeg lige smutte et par strømper. Vi ses i næste klip. Ny dag i tiden derefter. Ja, jeg tror det er det, den kommer til at hedde den her tiden efter min juleklæder. Jeg kan ikke forstå, at hvor mine piller er. Helt 100% forstået. Nu der går jeg lidt efter mine piller. Jeg skal have nogle piller her, en pille her om morgenen. Jeg kan ikke finde det brev. Eller det der. Hvor det laver i. Nej, jeg har ikke fundet den, husker jeg. Jeg smed det. Jeg lagde det på min, den der gang, den der anden der. Men jeg ved ikke hvor. Jeg har ikke brød. Men så er de jo væk. Det forstår jeg ikke. Okay. Lægger de over vindueskarmen? Okay, ja. Nej, jeg går lige ud og kigger. Au! Kom an, seng. Ikke det skal i din spasse. Så er det endnu en ny dag i tiden efter julekalenderen, og vi har lige modtaget varer fra Rema-appen. Eller hvad? Ja, til mig i køen. Til morgen. Fedt, man. Jeg tænkte, at det kunne være sjovt, og når det er, at vi skal lave mad til i morgen. Laver lidt morgenmad. At vi så sætter her. Ja, prøv at fortælle, hvad det er. Vi skal lave en noget, der hedder sådan noget paprikagryde med noget ris og noget kød og noget. Og det er faktisk derfor, vi har købt en flæskesteg. Der. Mm-hmm. Det er lidt derfor. Jeg kan mærke, at der er ingen ben i den her. Jeg vender den lige rundt. Okay. Nej, der er ingen ben i. Og det er også fint nok. Der. Noget i køleren mere, som jeg plejer at gøre. Nej, der er i hvert fald drikkelse nok. Og mad og fløde herover, som vi måske skal lige over at købe noget mere af på et eller andet tidspunkt. Vi plejer at have narter. Ej, jeg tror, vi supplerer med sødmælk. Ja, men vi plejer at have narter i køleren. Vi plejer at have ingenting, ja, det er rigtigt nok. Og hvad skal vi have til aftensmad? Vi skal have julemagister i dag. Med kartofler og brun sovs. Skål i måneder. Min første med måneder i den her uge. Skål i ukendt energidrik. Det er min første måneder i den her uge. Ja, hvor er det vores kontierter. Jeg tænker vi, når det er, så fjerner vi heroppefra, og så sætter vi kameraet herop, så det filmer den her vej ned. Eller sådan her. Fordi så... Ja. Så får vi en fed oplevelse. Ja, det. Ikke han? Jo. Åh, det er ret det derude. Det er det, du siger? Jeg var ved at falde flere gange i går. Ja, men vi finder mig ikke ud af vinduet, for så finder jeg ikke ud af, hvor vi bor, der skal vi ikke. Det skal vi ikke ud i. Nej. Skal vi prøve, om vi kan få vasket den, der vil bedre opse i dag. Mm-hmm. Nu tror jeg, at jeg vil... Det er det, der er ridset. Alt for ridset. Ah, den er fin nok. Den kan bruges. Nå. Jeg tror, at jeg vil bare have sådan en dag, hvor vi lige sådan tager en slapper, hvor vi sådan lige gør, hvad vi har lyst til. Natasha, hun har, eller Nalle, hun har en... hvad fanden er det, det hedder?
Nalle, hun har en lille opgave i dag, fordi hun skal lave en lille julegave, så... så det bliver jo også meget spændende, hvad hun får ud af det. Det er godt, skat. Du skal lave julegave i dag. Ja. Til lille søde Anna. Ja. Så... jeg tror bare, at vi er den her kalender, der er mere berettet. Og den der madlavningsvideo, den får en video for sig selv. Hvor vi lærer, hvordan man laver den. Ja. Fordi det, jeg tror, at det mener, at det er sådan, at man skal stå og snore et stykke tid. Ja, det er også det, der sår. Så vi ses igen, når det er, at der er noget mere berettet i den her lille vlog-ting her. Woo! Eller, det er tiden efter julekalenderen, så fedt. Jeg har lagt mig ind og tage en slapper, fordi at, det kan være godt at bruge for en gang imellem, og vi har bestilt noget mad hjem. Vi har ikke lavet mad, selvom vi havde sagt. Ja, vi har købt julemedister og alt muligt andet pis ind for at kunne lave medister, kartofler og sovs her til. Men det må vi jo så få torsdag. Eller til middagsmad i morgen. Det kan vi jo også. Sådan en hyggelig middagsmad. Mm. Og i morgen skal vi lave aftensmad til. Der får vi aftensmad to gange, eller ikke varm mad to gange før. Ja, det gør da ikke noget. Nej, så får vi sådan lidt julehyggeagtigt. Hvad? Mhm, ja, så er vi... ja, der er ikke så meget lys herinde, men der er ja, det der. Ja, der er deroppe, men ja. Magter ikke at tænde den. Nej. Jeg er endda at kigge på mis. Så jeg håber på, at I stadig vil følge med, fordi vi har sådan... der er stadigvæk en del optagelser, der kommer til at skulle klares. Mm, og jeg lader kigge på mis. Så jeg lader et eller andet til mine perler. Det kan være, at vi på løbet i det nye år skal lave sådan en vi bestiller ting hjem for Wish-video. Mm. Jeg har da bestilt lidt, så kan jamen, være, at vi kan prøve. Jamen, jeg tænker bare på, hvis når det er, at man sådan... så ser de, at man bestiller det, så går der den der tid, inden man får det og sådan noget. Nå ja. Ligesom der er nogle andre, der har gjort. Men jeg håber, I vil følge med fortsat i den her video, fordi den bliver lang. Vi flytter mig på at æde. Ja. Så har vi fået vores mad hjem udefra. Og hun har fået sådan en halvindbak, den ligger her i. Har åbent. Vi kan se her. Nam. Og jeg har fået sådan en her. Så mit problem nu, det er, hvordan jeg får den her herover. Så vi ses, når det er, jeg har spist. Så er vi nået til aftens, eller efter aftensmad, vi har spist. Og nu er vi så nået til dagens evige irritationspunkt for os begge to. Skipper. Ja, ja. Og Ludo har vi også spillet. Ja. Jeg vandt to gange Ludo. Jeg hader Ludo. Spiller at spille mod hende. Hun er så pisse heldig. Ej, hvad fanden. Det er bare, det er kun Julie engang om året. Så ja, nu tror jeg bare, jeg vil sige ses i morgen. Eller ses en anden dag. Næste gang. Ses. Ja. Det var godt nok noget af en præsentation lige pludselig. Bare at stå og kolde kameraet og se på mig selv. Jeg står faktisk stor med et flæskesvær. Og hvorfor står jeg med et tredje flæskesvær, spørger jeg indover. Det er fordi i aften, der får vi gæster. Det er den 21. december i dag. Og vi får gæster til noget, der hedder paprikagryde, som Nalle hun fandt på nettet. Og det her, det var så. Fordi der er ingen af os, der gider at købe kort nettet til det. Så jeg har faktisk fået en ekstra flæskesteg, vi havde. Op. Nu skal de bare ind. Og resten af kød, det ligger her med fedt kød. Det vil lige gøre med at lave fond på. Jeg tænker, det kan være en fin ting at bruge til en anden ret på et andet tidspunkt. Og vi har i hvert fald købt ind til jul. Det er en ting, der er helt sikkert. Hvorfor er alt den fløde? Det er kun fordi, det er jul, man køber så meget fløde hjem. Helt ærligt, kun fordi. Ja. Helt ærligt. Hvad er det?
men vi er godt, vi er ved at være godt med. Ja. Og ja. Nu skal vi bare have, jeg kan lige vaske fingre, fordi jeg har brugt det råt kød. Jeg har fundet et håndklæde mindre. Det klarer vi mig med. Nu skal bare vi lige opdatere, når der sker noget. Det kan jeg da lige vise, hvad jeg har lavet. Vil du vise, hvad du har lavet? Jamen, så må du gå ind og vise, hvad du har lavet. Det var gangen. Det var også lige lidt fint juletræ med masser af gaver. Vi skal støve sig. Jeg har lige lavet hende her, lille mus. Har jeg lavet i dag, men prøvede at lave den i går, men det er lidt tidligere. Vi ses, når der er mere spændende ting. Morgen, så blev det den 23. december, og ikke 23. det 22. december, og jeg skal til at uploade den 22. låge i min julekalender. Så tænker jeg, at vi kan prøve, at vi kan få noget sjovt ud af det. Det tror jeg bare ikke kan. YouTube-studiet er lige så langsomt, som det plejer. Godt, så skal vi bare finde nummer 22. Jeg har sagt det før, så har jeg alle episoderne liggende klar, bare til at smide op. Den der pil er lidt animation, der går fra med at opleve noget, hvor den der pil der bare flyver op. Den er lidt sjov. Afsnit 22, sådan der. Ja, jeg bliver bare sådan stille og rolig hyggelig julekalender. Der bliver ikke sådan noget med, at vi er SMS eller hvad. Så skal vi lige ind på thumbnails. Og finde nummer 23 herinde. Ja, 22, hvad? Ting man kan lave op til jul. Fedt mand. Jeg skal lige på min playliste. Nå ja, hvis det er at julemåneden er over, og I stadigvæk tænker, jeg kunne faktisk godt tænke mig at se alle episoderne af Fjords julekalender, så lægger de alle sammen på en playliste, en offentlig playliste, som I bare kan gå ind og klikke på. I kan også bare, jeg ved, at når I logger ind på kanalen her, så er der en video, der er til playlister. Eller når I søger på Fjord YT, så kommer der sådan en med oprettet playlister, og der står der, jeg har julekalender om den første. Jeg har ikke rigtig lavet andre playlister endnu. Men der bliver rigtig mange ting at snakke om til min nytårstal. Det er en ting, der er helt sikkert. Hold op, for du larmer. Ja, du larmer. Når jeg nælder hjemme i dag. Hun har det lidt små dårligt, så. Det kan man jo ikke gøre noget ved. Jeg skriver altid en helvede, som ikke det her stærks, fordi det er bare lidt sjovere. Fjordsugerne i fjord ud til jul, og i julekilderne kan vi vel også gå lige. Og ting.
skal vi også lige juleting. Og så laver vi lige de her 100p, 200p, 300p. Haha. Skal vi være rigtig flere, måske 400p også. Jeg kan jo ikke høre en skid, hvad du siger, når du ligger derinde. De kan stadigvæk ikke høre, hvad du siger. Ja, det skal jeg også, ja. Det er mig, der skal stå for det hele. Så måler vi bare, at den processerer. Processing HD, og så skal vi bare nødt til at vente. Og der står, nu står der checking, ved at om videoen indeholder copyright content. Det er så vidt jeg ved, så gør den det, så. Jeg tror ikke, at jeg har nogen af mine videoer på min kanal, der indeholder copyright content. Nej, no issues found. Og så sætter vi public. Og det vil sige, dagens video, den var 7 minutter og 50 sekunder. Fedt nok. Næsten 8 minutter. Nå. Hvad må du sige? Nej. Nå. Nu var det, jeg flyttede en computer og brød, eller? Ja, ganske fint. Ja, den her video vil jeg lave, når det kommer i hvert fald til at varme mere end dagens logo, for mig kun er på, hvad? 7 minutter og 50 sekunder. Ja, den er. Ja. Ting, man kan lave op til jul. No. I morgen skal jeg uploade den store. Der skal jeg uploade den store fjords julefrokost. Hold nu kæft. På lørdag filmer vi vores juleaften. Ja, på lørdag filmer vi juleaften, ja. Gør så meget mus som muligt dagen før, så man ikke behøver så stor stress dagen på dagen. Men bare lige mig, der åbnede og lukkede, og de, ja, der køber bare på remappen. Ja. Men vi ses, når der er noget mere at berette. Og det er nu bare, når jeg køber. Morgen, folkens. Det er blevet den 23. december i dag. Og vi er næsten døde efter i går. Mm-hmm. Jeg synes godt nok, der har været mange ting i går. Ja, det er ikke det, jeg ikke vil opleve nogen, men jeg skal bare lige... Hun er mere død, end jeg er, så... Ja. Og som jeg kan se, så har der også været frost hver nat. Nu klikker den her tilbage på plads. Det har været frost hver nat. Og man kan ikke selv gøre for, om man er helt... Nej. Der har været nogle ting, som har været nødvendige, vi skulle i går, så... har drænet os for kræfter et stykke tid. Mm. Hvilket måske ikke er særlig godt, når det, man tænker på, at i morgen det er juleaften og sådan lidt. Men der var jeg lige prøver at... Ja. Så var det sådan meget. Ja. Hvad er det, jeg købte? Jeg købte sodavand til i morgen og sådan lidt. Så der kommer snart varer, så nu vil jeg lige ind og... Ja, tæt ind for det hele herinde. Så tror jeg, vi skal ind og sige, at Natasha, hun skal op om lidt. Fordi hun kan ikke lægge der ind. Ja, det kunne hun sikkert godt, men det skal hun.
Okay. Nu tror jeg bare, jeg vil lige lægge den her vlog lidt på hylden. Og så tænker vi lige at filme en lille smule i aften, når der skal laves risengrød. Jeg tror sådan set, det var alt for den her behind the scenes video, eller tiden derefter kan jeg til efter nu kan jeg nu tror jeg, jeg vil op, og så tror jeg, så kommer der nok en video i morgen, okay, hvordan min vores rigtige juleaften er gået. Så tjek med på her på kanalen, og også over på Nellerne, alle kanalen. Se derude, folkens. Ja.